Der skulle prinsessen nu ligge om natten. Om morgenen spurgte de hende, hvorledes hun havde sovet. Ganske forskrækkeligt, sagde prinsessen. Jeg har næsten ikke lukket et øje den hele nat. Du ved, hvad der har været i sengen. Jeg er gul og blå over det hele. Ja, så kunne de se, at hun var en rigtig prinsesse. Når hun igennem de 20 madrasser og de 20 æderdunsdyner havde mærket ærten, ja, så ømskindet kunne ingen være uden en virkelig prinsesse. Og prinsen tog hende der til kone. Lej, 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 lej. Og nu vidste han, at han havde en rigtig prinsesse. Og ærten, ærten, den kom på museum, hvor den stadig er at se, hvis altså ingen har taget den. Til det var en rigtig historie. Теперь я прочитаю вам эту же сказку на русском языке. Жил-был принц.